Hej med jer derude. Klokken 20.03, torsdag 28. oktober 2021. Nu viste jeg lige Søborg Hovedgade her forleden. Og her ser vi så Barnis. Det blev så lavet om til noget andet jo. Og så blev det igen lavet om til en bar. Så blev gaden, eller så blev det der hus der, det blev solgt jo. Og nu eksisterer det der ikke mere, nu er der bare en væg. Når man går længere ned til noget, der hedder Toppen, der fortalte jeg jo så, at ham der fra Figret jo, det var jo noget nyt noget, der var yngre jo, Figret, det lort. Og tænk i gang, vi støttede op om Figret dengang. Meget, meget stor fejltagelse at støtte op om Figret i at købe deres mad og opholde sig på deres bar. Den idiot, han købte jo så Toppen. Og den blev så solgt til nogen, som ønskede at bygge noget andet der. Selvfølgelig, ja, det er klart. Fordi det omhandler alkohol. Og nu skal vi alle sammen lige muslims franske gøre os, fordi at dronningen inde på Amalienborg jo lige har fået en eller anden fransk mand og nogle børn, som mere hælder til Frankrig end Danmark og vores kultur. Det er nok også derfor, vi bliver muslimgjort fucking alle steder i det her land her jo. Ja, jeg har med at gå ned på Superhovedgaden, når jeg ser, hvad der sker. Ja, det er jeg. Når jeg i mit liv har kunne se den forandring, hvordan de her udlændinge har købt tingene op. Også hvordan vores adelige har lige pludselig joinet det, der før i tiden egentlig var fjenden. Det kan diskuteres, hvor dårligt alkohol er. Ja, det kan diskuteres. Men som sagt, det er vores kultur, og det er vores frihed. Og jeg mener ikke, at de fucking bare skal på en generation fucking lave hele lortet om, fordi vi bliver digitale. Nu vil jeg også gerne lige komme ind på noget andet, jo. Bare sådan, så I alle sammen kan danne et rigtig dejligt billede af, hvordan det her, det land, det her, det kører rundt, jo. Det der, det er Barnis. Der var en aften, jeg var inde på Barnis, og der var en, der hed... Hvad fanden var han hedder? Jeg tror også nok, han hed Rasmus. Jeg må ikke lige hænge mig op på det. Men han er mindre end mig. Altså, han er ikke lige så høj som mig. Han går mig nok til øjenbrynen eller sådan noget, tror jeg nok. Og jeg kan huske, der var en aften, alle de der åndssvage mennesker, de var endnu en gang jo på stoffer, jo, som de altid har været jo. Altså, de var altid på stoffer, det andet, ikke? Skulle altid komme over og prunkere mig, kan jeg huske. Altid lave alt muligt mærkeligt, kan jeg huske. Så var der også noget på lillebrors. Og man kom bare ned for at få en øl, og måske snakke med nogle søde damer dernede. Det skete bare aldrig for mit vedkommende. Fordi lige til den her dag her, der ved I jo, at de godt kan lide at sidde ind over mit liv og prunkere mig og ønske at lave en konflikt til noget slagsmål. Sådan var det specielt også, når jeg var ude og hygge mig de der steder der. Det har jo så fulgt med mig op i mit voksne liv her jo. Nu bor de bare fucking rundt om mig jo. Men der var lige en aften. Der er ham der, den der lille gnom der, der var helt op at køre på stoffer. Prunkerede mig, som jeg ved ikke hvad. Altså, det var som man kunne fucking give ham så mange bank, kan jeg godt sige. Nu har jeg bare altid været sådan, så jeg har sgu ikke været sådan anlagt. Jeg er ikke sådan anlagt der, og heller ikke når jeg åbenbart er stangstiv. Hvis der er nogen, der tager fat i mig, så tager jeg selvfølgelig også fat i dem. Det kan jeg så ikke love mere. Fordi i de senere år er det jo blevet rimelig alvorligt, som I kan se på det hele her jo. Men lige den aften der, jeg tror jeg har været, hvad har jeg været? 19? 20? 18? Nå, deromkring. Så er det mange år siden jo. og så var der en dag, så stod vi lige ude foran der, kan jeg huske. Og han blev ved, den der prunkerende stodder.
Det var meget ekstremt lige der, kan jeg huske, den aften. Jeg kan ikke lige huske, hvad fanden... Han var knaldrød i hovedet, kan jeg huske. Hvad fanden drejede det sig om? Ja, det var et eller andet ligegyldigt. Sådan er det, når folk er på stoffer. Det er altid et eller andet. De skal bare have en konflikt. Så var det også altid med mig. De skulle bare have en konflikt. Nogle gange skulle jeg finde mig i, at de kom ned til bordet, og så siger de, ja, min kammerat derovre, han vil gerne slås med dig. Eller når man skulle hilse pænt på dem, så knytter de næven, når man skal give dem hånden. Altså, det var bare noget, hvor man tænker, altså, hvor kom det fra? Altså, det var bare ligesom om, de ville bare gerne have konflikten. Den aften der, der blev jeg sgu irriteret på ham der, kan jeg huske. Der havde jeg sgu fået nok af ham, jeg kan ikke huske... Jeg tror nok, han slog ud efter mig, eller han gjorde et eller andet. Så jeg mere eller mindre tog fat i ham, eller sådan noget. Og så er der en, der hedder Molnar. Han var også dernede. Han er lidt højere end mig. Det var nogle stykker, kan jeg huske. Og så lige pludselig, så var de tre mennesker der, eller sådan noget, fire mennesker. Jeg var også stanghamlende Bacardi, altså det vil jeg gerne ærligt indrømme. Så skulle jeg bare have tæsk. På grund af ham der, den der lille gnomen der. Han bor faktisk, hvis man går ned til Natoen, hvor jeg bor, og så fortsætter lige op, så kommer man op, hvor der er en lille sø. Han bor faktisk lige deroppe omkring. Der tror jeg har set ham nogle gange. Jeg tror, han bor der på hjørnet til en sidevej. Jeg tror, han bor der i hvert fald. Jeg er ikke sikker. Og det endte med, kan jeg huske... Hvordan var det? Vi stod lige ved siden af en kantsten. Og de havde omringet mig, kan jeg huske. Og... Jeg tror også nok, jeg skvatter over den der kantsten eller et eller andet. Der sker et eller andet, så jeg får overbalance. Så jeg ender ned på jorden på siden. Og imens jeg ligger der, så ham der Molnar, det fejre røvhul, sparker mig i hovedet bagi. Så jeg har mærket af det i dag. Jeg har faktisk en lille fordybning eller... i hovedet. Jeg var også til min egen læge. Så det er registreret. Og da han havde sparket mig i hovedet der, så den kammerat, jeg var med dernede på, tog sin knallert hjem og løb hen mod dem og svingede sin knallerthjelm mod dem alle sammen. Og så fik han mig på benene. Og så kom vi så lidt længere ned af Søber Hovedgade. Væk fra dem. Jeg tror klokken har været omkring 5, 6, halv 6, 6 eller sådan noget. Om morgenen. Det var stadig mørkt, så der nok været over 5. Der er nok ikke nået at blive 6 endnu på det tidspunkt. Og det var sådan lidt sjovt egentlig, fordi jeg fik ikke anmeldt ham dengang. Det skulle jeg egentlig have gjort. Jeg skulle faktisk have anmeldt ham for vold. Fordi dengang, det var sgu ekstremt så meget, som de kørte på mig, og jeg var den eneste. Jeg tog aldrig stoffer, når jeg var inde i de der steder der. Jeg tog ikke noget af deres lort. Men jeg drak nogle bajer, og jeg drak nok også rimelig godt til. Men jeg kom ikke derned for at slås. Men det gjorde de altid. De skulle altid prunkere mig, kan jeg huske. Der var altid sådan nogle mærkelige ting, de satte i gang. Så når man endelig kom derned, så var man nogle gange forberedt på, når så skal der ske noget. Men det var ikke derfor, man tog derned. Det var bare for at snakke med nogle kvinder, kan jeg huske. Og det var derfor, man kom derned, at prøve at lave nogle relationer til nogle damer. Nej, det korte og lange i det her er faktisk ikke episoden.
Det kunne I jo nok godt sidde og tænke derude, når I lige sidder og forklarer om det. Det er det ikke. Nu ved I så i mit senere liv, at jeg endte op ude på psykiatrisk afdeling. Og her var der en ansat derinde. Og hun blev også gravid på et tidspunkt. Og så i min sidste indlæggelse derude. Der var jeg indlagt derude. Og jeg troede, jeg havde en enighed med hende om, at vi kendte hinanden, og der var sådan lidt det samme bagland og sådan noget. Det tror jeg, vi havde sådan en forståelse af. Så en dag, når jeg sidder med hende, så siger jeg egentlig til hende, ja, det er sjovt, ikke? Fordi at jeg kunne faktisk have ændret din skæbne. For hvis jeg havde anmeldt hendes mand for vold dengang, så er det ikke sikkert, at hun havde haft barn med ham i dag, jo. Så havde hans fremtid nok været anderledes. Og det sagde jeg jo i henblik med, at han har overfaldet mig, jo. Og jeg er seriøst i min vildeste fantasi, havde jeg ikke troet, hun gik ind og sagde det til alle de andre. Men forstår I, skal jeg sige, hvor sygt psykiatrisk afdeling er? Fordi det er så sygt rådenskab, det lort derinde er. Og jeg forstår ikke, det kan eksistere. Hun sidder og betragter mig, som om at de ting, jeg sidder og fortæller, er noget, der slet ikke eksisterer og ikke har fundet sted. Det er den behandling, man får, når man snakker om nogle ting inde på psykiatrisk afdeling. Så det, den her møgså, hun gjorde, det var, at hun gik ind til overlægen og de andre, og så fortalte hun til dem alle sammen, at jeg havde sagt sådan og sådan. Og ja, altså, det havde jo sket jo. Det var jo sket jo. Jeg har et vidne på det. Altså, det var jo sket jo. Det er sket jo. Jeg har lægejournal på lortet. Den her kvinde, hun arbejder med psykisk syge nu den dag i dag. Og den der mand, han fik ikke sin straf dengang. Som var dybt på stoffer også jo. Som også bare går fri. Ligesom alle de andre her, som også bor rundt om os. Som også bare går fri. Og de der røvhuller, som stalker mig i Netto og i Rema 1000, som også bare går fri. Som politiet ikke gør noget ved. Ligesom under 2. verdenskrig, hvor at politiet var sammensvorne med besættelsesmagten fra Tyskland. Man skulle fandme tro, at det er at der, vi er. Jeg er ikke jøde, jo. Altså, jeg er fandme royal. Jeg er adelig. Jeg har adelige rødder. Så jeg forstår slet ikke den behandling af min person. Men det er måske der, vi er. Det er måske, fordi jeg er adelig. Men man tror, at man kan sidde og have en helt normal samtale, og jeg ved ikke om, prøv at høre, man skal forestille sig, at man er på en psykiatrisk afdeling. Alle er sindssyge. Også de ansatte. De er sindssyge. Hele lortet er sindssygt derude. Der er ikke noget normalt. Du kan ikke sidde og fyre noget af derude, uden at der bliver varet på det. Du kan ikke sidde og have en samtale med en derinde, uden der står en eller anden latterlig kælling ved siden af os og lytter med. Du kan ingenting. Alt bliver registreret, skrevet ned og pisser lort. Og så vurderer de derefter, om man kan have lov til at blive derinde, eller om man skal blive lukket ud. Så det bedste, man kan gøre, når man er på psykiatrisk afdeling, det er ikke at snakke med nogen. Det er bare at sige hej og farvel. Og når de kommer og snakker med en, så bare gå, hvis der er nogle patienter, der vil snakke. Fordi her, jeg troede, jeg lige kunne fortælle om gamle dage til hende. Ja, så fik jeg mange flere problemer ud af det. Fordi så var jeg yderligere psykotisk, og så brugte de det yderligere mod mig derinde, og brugte det yderligere endnu en gang til at opretholde min indlæggelse derude. Fy for satan der. Hende der, der er sammen med ham der Molnar, hende så jeg på et tidspunkt inde på værelset med en mand, som har boet over for
hvad det hedder, et spasser hjem på Kong Hans Allé. Er det Kong Hans Allé? Jeg mener, er det Kong Hans Allé. Hvad er det nu, det hedder Lille Mos Gård, som ikke ligger der mere. Det er blevet lavet om til et ungdomscenter. Han boede over på den anden side der, den der mand. Ved siden af, jeg tror faktisk, det var ved siden af, eller var det, jo, jeg tror, det var ovenover den kvinde, som satte det i gang med mig på Buddinge Hovedgade, med den mand, der havde pistol bag på ryggen, som I alle sammen har været vidne til derude, af Scary People. Den kvinde, som sjovt nok var koblet op til den mand, som bor i nummer 7 på første sal, til... Ja, det må være, når du kommer op der. Ja, okay. Venstre. Som jeg har set i hans lejlighed. Som åbenbart så leverer stoffer til den mand. Okay? Så er det lige pludselig meget forgrenet allesammen. Den her kvinde så jeg med den her mand, som var indlagt ude på psykiatrisk afdeling, inde på hans værelse, hvor han fik en sutter af den her kvinde her, som så senere hen fødte Molnars barn. Jeg tror så også, jeg fik tilbudet med hendes Botox-læber. Og den her mand her, han boede sjovt nok lige ovenover. Hende kvinden, som var forsaget mit overfald på Buddingevej. Så forstår I, de har i hvert fald ben inden for ude på psykiatrisk afdeling. Også med deres stoffer. Det vil overlæge Mogens jo nok ikke anerkende, at han er jo med til det her korrupte lort ude på psykiatrisk afdeling i Ballerup jo. Som jo også har en rolle som Alfons. Det kan godt være, at folk mener, at jeg skal holde min kæft. Træd i mine sko. Så enten vil du nok lukke dig selv inde på en psykiatrisk afdeling, eller eller også vil du nok i hvert fald reagere, som jeg gør i hvert fald, og ikke finde dig i det. Til mit held, så jeg jo, at han boede over for spasserhjemmet. Der er sådan en bygning af ejerlejligheder, som jeg selv engang har kigget på. Derfor ved jeg, at det er ejerlejligheder. Eller også er det andel. Nej, det kan jeg ikke lige huske. Men den her mand, han var også kort inde på psykiatrisk afdeling. Og hvad nummer havde han? Jeg ved i hvert fald, at han havde værelse på den side, hvor at der er sådan et terapi, hvor man kan sidde. Der er sådan noget terapi, der er sådan noget lys og sådan noget derinde. Og så er der en massagestol også. Det er ikke det rum. Det er heller ikke rummet efter der. Det er heller ikke rummet. Og så mener jeg også, det er rummet efter der, tror jeg nok. Jeg kan ikke lige huske, hvad nummer det er. Men det var derinde, at Molnars kone var med inde på værelset sammen med ham der, hvor de hyggede sig. Altså, det er jo noget, der sker hyppigt jo inde på psykiatrisk afdeling. Jeg ved ikke, om Molnar, han har accepteret, at de ansatte ude på psykiatrisk afdeling går som en eller anden massagedåse. Det er jo ikke kun hende jo. Altså, det er jo alle sammen, der er ansat derude jo. Men nu også når, at de indtager stoffer, og der er stoffer blandt de der, den der kreds der jo. Altså, så ved man jo heller ikke. Altså, man ved jo heller ikke med medicinen derinde. Jeg har også hørt om, at medicinen bliver sniffet, og selv de ansatte også tager medicinen derinde, som tilhører patienterne. Så det er bare sådan en ting, der hører til derude jo. Ja, jeg prøver at ramme psykiatrisk afdeling, det har I helt ret i, ja. Jeg prøver at sværte det til, ja, det er rigtigt, ja. For alle de gange, hvor man har vidnet falsk hernede, for alle de gange, hvor at politiet har været medsammensvorende til at få mig indlagt,
hvor jeg ikke har haft noget forsvar eller noget som helst, og hvor man har udnyttet læger mod mig. Fordi det er bare sådan, det fungerer i det her land her. Forstår I det? Forstår I det? Jeg vil sgu bare have et normalt liv. Uden de der mennesker. I mit liv. Men i dag forstår jeg sådan lidt bedre af det. De der mennesker, der sidder her nu, her rundt om mig, hvor jeg er bosat her i dag, har soldaterbaggrund. Spørgsmålet er, om alle de gange, hvor jeg har gået i byen som en ung mand, om der også har været soldaterrelationer dengang, hvor man allerede muligvis har registreret mig allerede dengang, og har ment, at jeg skulle have pryl, eller skulle have bank, eller på anden måde skulle på den ene eller den anden måde i hvert fald afstraffes. Er I klar, hvor mange år det går tilbage så, at de har siddet ind over mit liv, de der svin der, og har forhindret mig i at stifte familie og have et liv og noget normalt omkring mig. Som om, at jeg skal være med i en eller anden klub af de der røvhuller der. Altså, hvad tror jeg selv? Men nu vil jeg bare egentlig sige, fordi jeg tror også, jeg fik tilbud af hans kone derinde. Hun sagde, at hvis hun kunne hjælpe med et eller andet, så skulle jeg bare sige til. Nu var jeg jo ikke interesseret i hende der, og der var sådan en gnidning mellem mig og hende. Jeg kunne ikke lide hende på grund af, ja, sådan som det ellers har været jo, ikke? Og lige den dag der, der ville jeg egentlig gerne fortælle hende, hvorfor jeg egentlig havde det sådan med hende, ikke? Med hende, ikke? Nu var det jo sådan, så jeg ved, hun var sammen med ham der, på grund af, at jeg har set den på Facebook jo. Jeg fandt jo alle de ansatte på Facebook. Hver og en fandt jeg på Facebook. Fordi den behandling, man fik derinde, var ligesom om, at man var et lille barn, og at man var en slave. Og at du ikke har noget at skulle have sagt. Og du var bare, alt hvad du sagde, det havde ikke hold i sig, og det var ting, du opdigtede. Men alt, hvad jeg har sagt, har været sandt. Alle de historier, jeg har fortalt, er ting, der har sket. Og det er bare sådan, verden er. Fuldstændig lige omvendt. Alle de ansatte derude skulle have været indlagt, og jeg skulle have gået fri og haft et hus for mig selv, sådan som jeg er blevet behandlet i det her land her. Og det ved I alle sammen derude godt jo. I har set Scary People. Det er jo bare det, jeg har fået optaget. Hvad med alt det, jeg ikke har fået optaget? Jeg skal I så selv regne på det derude. Hvor stor en procentdel af det, man når at få optaget? Det er nok ikke alting. Man når for optaget, vel? Det er måske kun 5%. Jeg får stadig ikke nogen statsstøtte. Noget tilbud om noget som helst. Og kommunen er bare til at lukke op og skide i. Der er ikke noget hjælp i den her kommune at hente, hvis man har en boligsituation. Så er der herberg og andet lort. Indfødt dansker bliver tilbudt fra det her sted, og så på herberg. Jeg mener bare, at der er et eller andet galt, sådan som man tilbyder folk ophold. Det er også derfor, jeg har jo været ude også og udlægge en anden model jo til hjemløs. Eller ikke kun til hjemløs, men jeg har krævet, at alle stationer skulle have indbygget de her soverør, som ligesom at man lejer et skab, hvor man kan have sine ting i, jamen så kunne man også leje et rør, hvor der er en pude og en dyne og noget i, et lukket rør, hvor der man muligvis kan købe ørepropper, og så kan man få lov til at lægge sig ind i et rør en nat eller hvad det nu engang er. Ligesom man tager en taxa. Så skulle der være sådan nogle rør. Bare et enkelt rør, eller to rør, eller tre rør. I stedet for at tage på hotel. Hvor man lige kan lægge sig ind.
og sove i løbet af natten, ligesom man tager en taxa. Det vil jeg bare gerne lige også have med. Men nu synes jeg bare lige, at folk de skulle forstå, hvor klam psykiatrisk afdeling er. Og hvis I ender derinde nogensinde, så råder jeg til ikke at sige noget som helst. Lad være med at sige noget som helst. Spørg efter en advokat. Andet kan jeg ikke råde jer til. Lad være med at lade friste af at udtale jer på nogen som helst måde. Også begræns jeres telefoni, når I er inde på værelserne og sådan noget. Egentlig bare så lidt som muligt. Måske ja og nej, og det der er det hele.